Velkommen til Dykkerbutikkens montering af din snor på din harpun. Først så sætter du den af, klikker den af og sætter den hernede om. Den gule beskyttelses-transportsikring tager du selvfølgelig ud og sætter ned omkring udløseren. Så skal den op omkring den røde. Over den røde sætter man den over den lukkede mossel. Den lukkede mossel er, når krempen her den er på. Så skal du den ned igennem her og under elastikken. Efter elastikken så tager du den herned på spydet. På spydet der holder du midt imellem de to her, holder du den inde. Så trykker du på udløseren, og så er den åben herinde. Du holder stadigvæk fast herinde i, så du ved hvorhen at afmærkningen den er. Så tager du din kremp ind igennem hullet, din snor ind igennem hullet. Din krempe har du sættende der på. Sætter du op, så den er midt imellem her. Sætter den sammen, og egentlig låser den sammen her på. Det er vigtigt, at der er lidt spænd i den, så den må gerne være spændt lidt længere ud. Du skal stadigvæk holde afstanden her på. Så sætter vi den sammen, sådan der. Har en kremtank, hvor I klemmer den sammen. I begge ender, 2 steder bliver den krempet sammen. Og så er din harpun lat. Ned, sæt ned i låsen hernede, som siger klik. Så sætter man den her ned. Se, nu kan den kan ikke komme helt ned nu, men det der, hvor elastikken den kommer til gavn. Bongelinen sætter den der. Så sidder den i spænd hernede, og det gør den også her. Overskydende line snor klipper man af. Og når man så skal lade den, så kan man sætte den her hernede omkring, sådan så det er lettest at lade den. God fornøjelse.